Ida er glad for, at der er plads til Laurits i den lokale børnehave. Kim og Karsten elsker et godt lokalopgør i ishockey. Sianne elsker, når solen skinner og fiskene bider. Og Tommy og Annika skinner igennem på redekanten direkte. TV Syd lancerer en helt ny app. Download vores nye app helt gratis i App Store og på Google Play. Og vælg dine nyheder med hjertet.